Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal. I dag der har jeg faktisk glattet mit hår. Jeg ved ikke lige, hvor godt det blev, men ja. Jeg vil i hvert fald prøve det. Jeg tror, alle dem, der har krøller, de ved, hvordan det er, og glat hår, det er pisse svært. Som I kan se på titlen, så skal vi snakke om noget mere seriøst i dag. Fordi det her, det er en storytime. Om den gang jeg blev stalket, og det var virkelig, virkelig, virkelig ubehageligt, så jeg tænker bare, at jeg vil sådan starte helt fra enden af med at fortælle, hvordan det skete, og alt det der. Okay, men ham her, stalkeren her, vil jeg ikke oplyse navnet på, men jeg tænker, at vi kalder ham noget andet i stedet for, fordi at jeg ikke har lyst til at udstille folk på nettet. Ja, og så skal folk heller ikke lige sådan begynde at skrive til dem. Seriøst, ham her skal virkelig holde jer væk fra, fordi han er farlig. Vi kalder bare ham her, stalkeren, for John. Okay, men i hvert fald, det hele det startede med, at mange begyndte at adde på min Snapchat, fordi at jeg skrev til mine fans, mine følgere, I kan få lov til at adde mig på Snapchat, hvis I har lyst. Og jeg ved ikke, om han har fået min snap igennem det, eller det er fordi, nogle af mine venner har givet den til ham. Fordi nogle af mine venner er åbenbart venner med ham, eller sådan et eller andet. Så, men han fik i hvert fald min snap, og han begyndte at skrive til mig. Jeg er en meget åben person, så hvorfor ikke skrive tilbage? Jeg skriver med alle dem, der skriver til mig, og jeg prøver at svare alle dem, jeg overhovedet kan. Fordi der er rigtig mange, der skriver til mig. Men ja. I kender godt det der med, at en person, der bliver måske lidt for nærgående og sådan noget, han begyndte sådan ligesom at spørge ind til ja, altså hobbyer og sådan noget. Selvfølgelig spørger man ind til det, men der er også nogle mennesker, der begynder at spørge ind til ens sexliv, BH-størrelse. Det gjorde han ikke til at starte med, det gjorde han først senere. Jeg tror, at jeg havde haft ham på Snap i 2 måneder eller sådan noget. Så begyndte han, når jeg landede ud på min My Story. Det kunne være et outfit of the day, det kunne være et selfie, et eller andet. Folk, der følger mig på Snapchat, de ved, hvad jeg lægger ud. Og så begyndte han at skrive til mig, at jeg var smuk og sådan noget, og så var sådan, okay, jamen tak da. Men når jeg så lagde outfit of the days ud, så skrev han legit til mig, at han godt kunne knippe mig. Og det er virkelig sådan noget, jeg ikke har lyst til at vide. Så snart der er nogen, der begynder at kommentere på, at jeg er fræk, jeg har gode patter, de kunne knippe mig, bum, så bliver jeg kold. Så gider jeg ikke at snakke med personen mere. Men og jeg sagde til ham, at han skulle lade være med det der, fordi at jeg ville slette ham til sidst. Og det fattede han ikke. Der gik så lang tid, før han skrev igen. Og han fandt også ud af, hvad min Facebook den var. Heldigvis så fandt han ikke ud af mit rigtige navn, for mit rigtige navn, det er ikke Jennifer Chu. Det er også noget andet, jeg kan fortælle om i en anden storytime, hvis I har lyst til at høre om det. Han søgte mig så på Facebook, Jennifer Chu. Den er også åben for alle. Folk kan adde mig, hvis de har lyst. Så snart de begynder at blive nærgående, perverse et eller andet, så blokerer jeg dem. Men ham her, han begyndte så at skrive til mig, at om vi ikke skulle mødes, og han gerne ville prøve at møde mig i virkeligheden. Og der sagde jeg til ham nej. Og han kunne ikke forstå, hvorfor jeg ikke ville mødes med ham. Og så måtte jeg fortælle ham, ja, men det er fordi, du har sagt, du godt kunne knippe mig. Det er noget af det underligste at stå over for en person, hvor man ved, at personen godt kunne knippe en. Sådan noget har jeg ikke lyst til at vide. Sådan noget må I gå og tænke for jer selv, altså virkelig. Så endte det med, at han begyndte at skrive til mig på Snapchat. Fordi at når jeg tog bussen hjem, så holdt han åbenbart øje med, hvilken bus jeg tog. Så han troede, at jeg boede i en by, hvor jeg ikke gjorde i, selvom jeg tog den bus. Fordi den her bus her, den kører ind i nogle forskellige byer, her hvor jeg bor. Han troede, at jeg boede i den by der. Men han skrev sådan noget til mig med, om du tager rigtig den der bus der, og nummer det hele, sagde han til det. Og han skrev, at han kunne se mig, og det var virkelig, virkelig, virkelig ubehageligt. Han skrev også til mig, at det var om vinteren eller sådan et eller andet.
om jeg frøs, fordi jeg stod og rystede, og jeg stod og frøs, og så skrev jeg bare koldt til ham nej, fordi... Men ja, det blev ved og ved og ved og ved og ved. Og da jeg så startede, jeg var startet på gymnasiet på det tidspunkt, men der havde jeg 2 veninder, hvor jeg gik meget sammen med Ellen og Laura. Og Laura, hun skulle ned i Kvickly og have en salat. Og hun spurgte så, om jeg ville med, fordi hun... Jeg kan ikke huske, om hun var uvenner med Ellen på det tidspunkt, eller om Ellen ikke bare var i skole eller et eller andet. Men i hvert fald, jeg gik med hende ned i Kvickly, og der arbejdede han. Jeg vidste ikke, han arbejdede ned i Kvickly. Så ja, jeg gik med hende. Og da vi så gik ned i Kvickly, så prøv at forestille jer, at når man ligesom man går ind i Kvickly, og så går, hvis man kan sige, strømmen, altså den vej, man går ligesom ind i Kvickly, den går ligesom et U. Der er ligesom sådan en hovedvej, I ved, sådan, eller sådan hovedsti noget, og så er de der små stier, du kan gå ind imellem med de der hylder og alt det der. Og vi fulgte så det der U der, gik han til grøntsagerne og det, og så stod han og fulgte efter os, og han gemte sig bag de der hylder der, og holdt øje med os og sådan noget. Og så viskede jeg til hende, hey, kan du huske ham der, jeg snakkede om, for jeg havde nemlig fortalt dem om det. Og jamen, det kunne hun godt. Så sagde jeg, det er ham der lige godt, at han følger efter os. Så vendte hun sig om og kiggede. Og så, hun var sådan helt, han er grim, men det er så en anden side af sagen. Vi skyndte så hurtigt at få den salat, hurtigt ud igen. Og senere den dag, der skrev han også, at han havde lagt mærke til mig i Kvickly, og jeg var så smuk, og blablabla. Det, hvad John også gjorde, det var, at en dag, da jeg var sammen med min veninde Ellen, der var vi på vej, vi havde lige været på handelsskolen, og var så på vej tilbage til vores skole. Og der fik jeg lige pludselig en snap af ham, hvor han har taget et billede af os bagfra, imens han sidder i en bus, har sendt til os, og så skriver han, at jeg har en god røv. Og det er så ubehageligt, at han har siddet og taget billeder af mig. Det er virkelig grænseoverskridende. Det stoppede ikke der, fordi at han blev bare ved med at skrive til mig. Og mine forældre, jeg fortalte dem der om det, og de synes selvfølgelig, at det var mærkeligt, at han blev ved. Og så skrev han til mig på Facebook, da jeg var kommet hjem, at jeg var pæn, han ville knippe mig og alt det der igen. Så mine forældre, de tog min telefon, og så skrev de til ham, at jamen, det er Jennifers forældre her, og hvis du ikke lader hende være omgående, så melder vi dig til politiet. Og så blev han totalt hysterisk og sådan noget med, nej, det kan I ikke, og du skal bare lukke røven-agtigt, sådan opførte han sig over for mine forældre. Ja, så jeg var så på et tidspunkt sammen med en af mine venner, der hedder Christian. Og nede ved os, der er der rigtig mange unge, der ryger. Jeg ved ikke, hvordan det er i hele Danmark sådan, men i min vennekreds, der er der rigtig mange, der ryger. Så kommer der en mindre dreng hen, og 11-12 år, tror jeg, og beder ham Christian om at købe noget til sin e-cigaret. Og Christian er bare sådan, ja, men det kan jeg godt, men så skal du gå med derop. Så jeg fulgte sig med dem, og vi gik bare derop. Da vi så kom derop, åbenbart skiftede arbejde, så han arbejdede i Føtex. Og Føtex, den ligger måske 20 meter væk fra den der vape-butik der. Så han kom jo hen, og det var første gang, jeg så ham i virkeligheden. Og der var han sammen med en, der hedder Allan, og vi stod og snakkede sammen, og vi hyggede, jeg var helt rank i ryggen. Og John, han stod på den ene side, stod Christian i midten, og jeg stod på den anden side. Og John, han prøvede hele tiden at rykke sådan tættere hen på Christian, og ligesom, når jeg sagde et eller andet, så ville han kommentere på det. Jeg svarede ikke på noget af det, hvad han sagde til mig. Og når han rykkede tættere henad mod Christian for at komme tættere på mig, så rykkede jeg mig væk. Så det endte med, at jeg faktisk stod helt op af Allan til sidst. Men så valgte Allan og John og ham, den lille dreng, de valgte at gå. Og så spurgte Christian selvfølgelig, om jeg skulle med, og jeg svarede ikke. Jeg gjorde bare sådan. Og så sagde han, hvorfor? Så kiggede jeg ned i jorden. Han bliver så stående sammen med mig, og indtil de så er gået, og så fortæller jeg ham, hvorfor.
Og det kunne han sagtens forstå. Og han fortalte, at der har faktisk været flere episoder med ham, hvor han har chikaneret andre piger. Og jeg blev sådan helt overrasket faktisk. Eller et eller andet sted, så blev jeg ikke overrasket, fordi han er virkelig bare den type, der kunne finde på at gøre sådan noget. Men i hvert fald, han blev ved og ved og ved og ved, og det endte faktisk til sidst med, at jeg var bange for at komme i skole, bare fordi at, bare for at møde ham. Og jeg var bange for at tage i byen sammen med mine venner, bare fordi at jeg var bange for at møde ham. Mine venner havde også fortalt, at de havde snakket med ham, og han havde åbenbart snakket virkelig godt om mig, at han synes, jeg var pæn, han ville godt sammen med mig. Han kunne min snap ud af hovedet. Hvem fuck kan min snap ud af hovedet? Udover mig selv selvfølgelig, men alligevel, det var virkelig nasty. Så skrev han så på et tidspunkt, og så sagde jeg til ham, hvor der var nu nok nu godt til politiet. Så begyndte han at svine mig til og sagde, om det kan du ikke, og ja. Der var åbenbart ikke, han havde åbenbart ikke gjort noget forkert. Og jeg sidder og tænker, er du syg i hovedet, eller hvad? Han er grunden til, at jeg blev paranoid, virkelig. Jeg sagde til ham, jeg har de beviser, jeg skal have, så jeg tager til politiet. Vi havde så fået fritime i tysk, så den tid, den brugte jeg nede på politistationen. Fortalte dem alt, gav dem alle beviser, jeg havde, hvad han havde gjort. Og jeg sagde faktisk, at jeg gerne ville have polititilholds til ham, fordi at jeg var bange for, at han skulle nærme sig mig igen. Og de sagde, at det kunne jeg ikke få, fordi at, det var den første anmeldelse, jeg havde lavet på ham. Men ja, de valgte så at finde ud af, hvor han boede. De fandt ud af hans telefonnummer. Jeg kunne ikke give dem noget, for jeg havde ikke hans nummer, og jeg vidste ikke, hvor han boede henne. Og der var ingen af mine venner, der rigtig gad at fortælle, hvor han boede henne. Ja, fantastisk, hva'? Men ja, så de ringte ham op. Han fik en advarsel af politiet, og jeg har faktisk ikke set ham eller hørt til ham siden. Jeg ved, at han stadigvæk bor i Sønderborg. Jeg går i skole i Sønderborg. Og jeg ved, at han bor i Sønderborg. Men jeg ved ikke, om han bor ved sin mor endnu, eller om han flyttet i lejlighed, eller hvad fanden. Ærligt, så jeg ved ikke, hvad han laver. Men nu er det blevet sådan til, nu er det, hvor lang tid siden er det? Det må have været i foråret, jeg meldte ham, tror jeg. Deromkring. Og ja, det er blevet sådan til, at jeg ved ikke, om han arbejder i Føtex mere, men jeg går ikke i Føtex, medmindre jeg har en voksen med, eller to af mine venner. Og det skal være to drengevenner, jeg har med. Ellers så tør jeg ikke gå derind, fordi jeg er bange for, at han lige pludselig kommer hen til mig et eller andet. Og jeg har faktisk været inde i Føtex med min familie, hvor han var der. Jeg ved ikke, om han lader mærke til mig eller noget, men jeg sagde til mine forældre, at den der kasse der, den tager vi ikke. Fordi at jeg vil simpelthen ikke overhovedet i nærheden af ham. Han er klam, og han er ulækker, og ja, han lægger an på børn, der er yngre end, eller unge børn. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal kalde det. Det er både børn og unge, ligger han an på, der er yngre end ham selv. Jeg mener, han er i 20'erne. Der omkring 20, 21. Sådan cirka. Og da han begyndte at stalke mig, der var jeg 16. Han har også været efter andre piger, hvor jeg har snakket med, der har været helt ned til 14. Dreng. Hans søster var 12, han har været efter. Så det er virkelig det er virkelig en mand, man skal passe på. Og jeg råder ikke folk til overhovedet at snakke med ham, eller overhovedet at begynde at spørge ind til, hvem det kunne være, eller prøve at gætte på, hvem han er, fordi det skal bare lade det ligge. Altså, hvis han bliver ved på den måde, så bliver han bare brændt i røven, fordi folk melder ham. De melder ham for stalking, og det er jo pisseklamt. Han vidste jo allerede, hvilken bus jeg tog med. Så jeg sagde til min mor, hvad nu, hvis han lige pludselig står ude foran døren? Hvad nu, hvis han står og kigger ind gennem mit vindue, eller et eller andet i den stil der? Det er jo vildt, det er vildt ubehageligt. Og på grund af ham, der får jeg det dårligt, når mænd eller drenge, de kigger på mig. Jeg får det virkelig dårligt. Jeg har på fornemmelsen, at de tænker virkelig, du ved, klamme tanker. Sådan ligesom ham. John her, han gjorde, tænker sådan noget med,
hvilket hul kan jeg stikke den op i, eller hvor må hun bor henne, skal jeg finde ud af det, eller hvis der er en bil, der kører langsomt bag mig, jeg vender mig om med det samme, jeg skal se, hvem det er, og så kan det være, det er gamle mennesker, der kører eller andet, så bliver helt, men, altså, jeg er virkelig, jeg ved ikke, om man kan kalde det paranoid, men jeg er virkelig bange for at gå i Sønderborg. Jeg er bange for at møde ham igen. Jeg vil virkelig ikke møde ham igen, fordi at han har virkelig sat sin spor i mig. Er det en jet her, det der? Kan I høre det? Ja, jeg vil sige, på noget tidspunkt, hvis der er en, han begynder at skrive sådan noget til jer, blokere dem alle sammen, det er lige meget, hvem det er, jeg vil bare råde jer til at blokere dem. Man ved sgu aldrig, om de kan være fra ens egen by. Jeg personligt selv vidste ikke, at han også var fra min by til at starte med. Men ja, det var virkelig klamt. At også, jeg tror, det klamste, det var, at han stod og holdt øje med mig på busstationen, når jeg skulle hjem fra skole. Og et eller andet sted, så håber jeg virkelig, at han sætter den her video her, fordi så kan han se, hvilke spor han faktisk sætter i folk. At det faktisk ikke er okay. Og hvis han virkelig ville have en kæreste, ville han ikke stalke dem på den måde. Nu ved jeg så ikke, hvordan han ser det, men han mente jo ikke, at han stalkede mig på nogen måde. Og alle dem, jeg snakkede med, sagde, at det var stalking. Jeg har aldrig prøvet at blive stalket før, så det var faktisk min første gang, jeg blev stalket. Jeg håber, at I kunne lide min storytime. Den blev måske sådan, jeg ved ikke. Jeg ved ikke, om det blev, som I håbede, eller som I ikke håbede. Nej, det ved jeg ikke. Men det var i hvert fald en grim oplevelse for mig. Og så må jeg jo sige, hvis I har lyst til nogle flere storytimes, som sagt, så kan jeg godt lave en storytime over, hvorfor at jeg ikke rigtig hedder Jennifer 20, for eksempel. Men ja, I må endelig komme med nogle idéer, hvis I har lyst til at vide et eller andet. Eller det kunne være, at jeg har et eller andet spændende at fortælle, eller noget af den stil, jeg ved ikke rigtigt. I må gerne like min video, og I må også meget gerne subscribe, hvis I har lyst til det. Så ja, vi ses bare i næste video, og jeg håber, I får en god dag. Hej!